Vi har fået at vide, at følgende anmeldelse er en slem omgang. Hvem er det, der skal anmelde det næste sted her? Christian Holm. Så kan jeg godt forstå, hvorfor. Ja. Yeah. Lesson 23. Flies love garbage. There's only one thing more attractive to a fly. But that's a line I refuse to cross. Now, get into that dumpster and catch that housefly. Jeg er altid klar på flere minimalistiske 2D-platformers. Den her tager jeg gerne. Det er vist en PC-udgivelse af et spil, som før var på en helt anden maskine, men det er vel fint nok. Vent lige lidt. Velkommen til skærsilden, min kære gamer. Dette fænomen har åbenbart fået en helt naturlig plads i vores daglige gamerliv. Hvis man kan tjene lette penge på den lille maskine, som vi før kun brugte til at sende beskeder og ringe til hinanden, ja, så kan man vel også gøre det på de voldsomt kraftige computer. Jeg burde have set den her komme. Jeg burde bare have set det. Lad mig nu fortælle jer om en PC-port af et Android-spil. Det her spil er lige til at lukke op og gøre et eller andet hæsligt i. Jeg kunne afslutte anmeldelsen her, men nej. Lad os da fortsætte med at se på, hvad denne form for digital tortur kan byde på. Fly Hunter Origins er jo en PC-port af et Android-spil, og det kan satme mærkes. Her er alt, hvad hjertet kan begære. Elendig grafik og en kontrol så utilfredsstillende, at det ikke skulle undre mig, hvis jump-knappen fik samtlige spillere til at falde i søvn ud af det blå. Hvordan dette spil er blevet udgivet på Steam er mig en gåde. Men så igen. Steam tager imod alt og alle for tiden, så det er vel meget forståeligt i sidste ende. Det er lidt sværere for mig at forstå, hvorfor dette spil er så forbandet broken. Ja, det er en fornærmende uinteressant 2D-platformer, der kan gennemføres på under 2 timer, men hvorfor kører det af helvedes til? Er dette min straf for at være kritisk over for DMC, Devil May Cry? Du går rundt og jager fluer og andre insekter, men det er ikke de eneste bugs, du kommer til at møde. Bare se her. 7 euros eller sådan rundt regnet 52 kroner, mine damer og herrer. Men de længste 2 timer af mit liv må da have indeholdt nogle lyspunkter, ikke? Jo, der er selvfølgelig de charmerende cutscenes, som efter sigende skulle være animeret af folk, der tidligere arbejdede hos Pixar. Det er alt sammen meget fint, men det kan altså ikke lige pludselig redde spillet. Det er lidt ligesom en person, der først tager dine penge, skubber dig ud foran en modkørende bus, og derefter prøver at redde situationen ved at løbe hen og give dig en sweet high five. Det er lidt for sent. Skaden er sket. Min underlige analogi til side, så kan den milde charme faktisk ikke holde de 2 timer, tro det eller ej. Ja, det står skidt til. Jeg er ked af, at I skulle overvære det, men nu er det sagt. Fly Hunter Origins til PC er ufatteligt elendigt. I sandhed et soleklart eksempel på, hvad der sker, når en udvikler kører på autopilot og laver en simpel platformer, som på overfladen virker uskyldigt. Hvordan de kunne forestille sig, at det kunne være noget nær acceptabelt at udgive på PC i denne tilstand, det forstår jeg simpelthen ikke. Jeg kan og vil helst ikke udtale mig om Android-udgaven, men hvis du er træt af alle de millioner andre ting, du kan lave på din minicomputer, så slå dig bare løs. Jeg vil hellere spille Super Mario 64, iført en Oculus Rift, mens jeg ligger midt på en losseplads, end at tænke på det her magtværk igen.